Ikke i den her video. Ej, vi taler bare. Ja, vi taler bare. Og ja, lad os komme i gang. Er der nogle gode PvP? Hvad med Candy Flushy bare, eller ham der? Ja, ham kan vi godt nok. Skal vi tage ham? Jeg har lige spist McDonald's, så jeg er sådan lidt fedtet for. Okay, nej, jeg går efter ham. Jeg går på ham. Okay. Fuck, han skader. Ja, han bruger string, tror jeg. Tror jeg også, han skader for meget. Tennismester. Ja. Han er sådan apple waster, så han bruger vildt mange apples i stedet for gapples. Du skal ikke gøre til tennismester. Han har 20 stack gaps. Det er helt sindssygt. Og han har selv delt skærmdeling på det. Så jeg ved det selv. Shit. Hvorfor går alle de mulige noobs bare altid på mig? Og så spiser de gap bagefter. I sådan noget. Jeg løber bare. Det var der slår det gap ud. Hey, tennis. Vent lige. Tennis går på mig, eller hvad? Just en dø. Jeg lægger lidt, når jeg har det på. Shit. Tennis. What? Okay, tennis går på mig. Jeg dør nu. Nu spiser gab. Der er en hacker. Han. Shit. Ja. Candy. Flot boy der. Jeg skal rette noget. Hvor er du henne? Wow. Skråstreg heal. Jeg havde de der string noobs. Gå nu væk med dig. Jeg dør sikkert nu igen. Jeg havde virkelig. Skal du ikke regne med Warden? Nede i. Dead Pit. Nej, ikke Dead Pit, nej. Hvor er du så? Ja, han har string. Han er, du ved godt, nede i den der grotte der, ikke? Ikke? Nede i grotten. Mere. Det er noget den der grotte, hvor der er sådan et vandfælder, eller sådan noget. Okay, lige meget. Jeg kommer. Jeg kender den godt. Det er det. Ja, jeg kan godt se det. Jeg bliver bare slået det der. Markus. Jeg går på Markus. Dø nu. Jeg har lyst til. Hvem er det? Der går på mig? Candy Flush. Bare jeg en eller anden Markus går på mig. Shit, Markus. Okay. Hjælp. Lad os tage ham der Markus der. Markus, ja, okay. Hvor er du henne? Der. Jeg er derhen, hvor vi var før. Ja, jeg kan godt se det. Lag. Ja. Jeg har ham. Ja. What? Han løber imens jeg spiser skab. Ja, han ægger lidt. Ja. Men det er meget sjovt, fordi man bliver ikke bandet for det. Ej. Lige før jeg også bare kendte det. Nu er han død. Han har ikke spist skab, vel? Nej. Han der Candy Flush boy, der kommer. Ja. Jeg har altså mega lyst til at spise string. Det gør jeg for dem. Jeg gør det. Sådan der. Hvor mange string har du? 0. Gjorde det bare. Nu tager jeg ham. Kom her, Markus. Heal kommando. Okay, Candy Flush bare. What? Ja, jeg kan slet ikke ramme ham, men han kan bare ramme mig. What? Sker der lige? Ja, han er sådan en lille hacker. Nogle gange trykker han R, så han lige kan få den noget kill hour på. Ved jeg bare, han gør, man. Jeg så lige, hvordan han gik. Okay, nu jeg tager Candy Flush, bare jeg gik bare i krig. Shit! What? Jeg har en der string, og jeg kan ikke engang dø af ham. Eller jeg kan ikke engang ramme ham. Så, nu tager vi ham. Ja, jeg har string. Har du også? Ja. Yeah. Fedt. Han kan bare ikke se det. Det ligner som om du har 5 assisten for mig. Nu! Kom nu! Vent, han spiser ikke gap, vel? Han er tæt på. Nej! 1 HP! Nej! Han har 1 HP tilbage. Der var en eller anden, der slog mig væk fra ham. Ja, jeg så det så godt. Upgrade for 10 stack gaps. Det er alligevel fucking meget, men... Ej, har han 10 stack? Han har fucking mange. Shit, ham der sniper, han hacker lidt, tror jeg. Ja. Det er på en måde en hacker episode der. Ja.
Man kan sige det på den Hvis måde. du altså har set, men han lægger altså sådan meget. Jeg går på ham. Han skal nemlig snart ud. Ja, det er ude nu. Og han har ikke flere. Okay, han spiser lige et. What the fuck? Hvordan kan han gøre det? Han havde sgu da ikke flere. Han har sådan bare hånd Det er han Markus. spiser. Markus. Og Sådan på så. den der beacon. Han er tæt på at dø, mand. Jeg var på den modsatte side. Bare slå ham over. Ja. Godt. What? Gå nu væk med dit hack, Markus. Tag mig over på den der side. Jeg kommer nu. Han døde. Yes. Jeg fik ham. Jeg skal lige have en skotapple. Og jeg Den fik fik du. Han havde kun 4. Nå, må jeg gætte for nogle af dem? Jeg har kun 6 nu. Nå, okay, det er okay. Jeg må ikke bare få 1. Jeg har kun 2 nemlig. Nu. Du må få 2. Hvor mange har du nu? 4. Ja. Som jeg startede med. Shit, det er noget donator giver. Fedt. Og et. Okay, han havde faktisk et ret godt sværd, men der er bare looting 3 på, så det er lidt fint, ikke? Det gør bare sådan, så du får flere ting. Der, vent lige. Jeg beskytter mig lige. Jeg skal lige hurtigt e-chest. Han har en lortebue. Sådan der. Hvem er det der? Det ved jeg sgu ikke. Swaggeren. Ej, er det swaggeren? Ja. Nej, vi tager ham alligevel. Shit. Han har ikke nogen hjelm med. Han er breaket. Så skal man bare hoppe. Ja. Du får det. Hvad har han nej, mere? du må gerne få det. Tak. Så fik du det. Nej, jeg fik det alligevel. Hvad havde han? Han havde Battlesword. Nå, jeg er ligeglad. Jeg har stadigvæk string i 15 sekunder mere. 15? Jeg har det slet ikke mere. Jeg har det stadigvæk. Jeg prøver lige at få mit Battlesword. Okay, nu står jeg bare sådan. Swaggeren kommer tilbage. Ja. Flot ham. Ja, han tager bare alle de ting, jeg kaster. Jeg er sgu ligeglad. Ja, jeg tager ham bare. Ja. Chest. Men I må egentlig godt få 1 string af dig. Ja, det må du faktisk gerne, for jeg har alligevel 3, så kan du få en. Okay, det var fordi, hvis et eller andet kommer igen. Jeg er lige bag. Shit, der kommer en. Nå, Bjørk. Ja. Tak. Sådan der. Så tager jeg bare speed potion ned. Har du også speed potions? Ja, jamen, det kan jeg få rigtig hurtigt. Nå, jeg kan lave det med parkour. Hvem er det bag dig? Hvem er det? Nej, Niklas. Nå, ham er et team. Jeg skypede med ham tidligere i dag. Okay. Han er faktisk så okay vildt til PvP. Ja, det er han faktisk. Nå, antal. Jeg var lige ved at dræbe ham. Han havde 1 HP, men han overlevede. Vi var også fucking tæt på at dræbe ham der. Hvad hedder han? Nå, han er gået. Nej, Candy Floss. Ja, han var 1 HP for at dræbe. Ja. Jeg tager ham her. Nå, okay. Jeg fik ham. Ja. Nej, pisse, jeg kommer til at smide svær. Det er faktisk okay godt svært. Han havde Sharpness EV, Unbreaking 3 og First Split 2, og så bare Looting 3. Ja, okay. Det er faktisk fint nok. Hvem er det der? Candy Floss, eller hvad hedder han? Nej, det er Valdemanden. Ham nakker vi. Ej, jeg er team med ham. Han tager ham bare. Kan vi ikke bare tage ham? Jeg er team med ham. Kan vi ikke bare tage ham alligevel? Jo, han har en halv stack gap, så meget ved jeg. AHG. Har han så lidt gabels? Jeg putter ham hen mod dig. Nej, han har ikke spist gaben. Det gjorde han. Jamen, jeg tager ham bare væk. Ja. Han kommer hen mod dig. Okay. Vent lige, hvis han skriver pay, så går vi efter ham. Okay. Hvem er det derinde? Vent, der er en donator herinde. Jeg tager ham. Ham der, ingen anden giver mig læge. Ham derinde. Shit. Han er givet. Han hacker. Ej, det gør han sgu ikke. Pas på. Critical set. Jeg mistede mange HP egentlig. Oh my god. Han hackede. Ham kender jeg godt. Han er fucking noob. Der er en, der har mistet sin... jeg blev slået af en. Gjorde du? Okay, få dem væk fra testplaten, skal jeg komme ind. Jeg er sådan cirka væk fra testplaten, men det er bare mig, der står på den. Okay. Ham den anden, han har spist. Få dem væk. Ja, kom ind.
Pas på, pas på. Vi lader ham lidt bare lige dø der. Men nej. Vi lader han skabe ud sådan der. Ej, spis, han tager string. Jeg kunne se det. Hvad står spam ham? Nej, han tog en weekend ration. Der skal ikke nogen string. Jeg er så vild til det her. Nej, så busser dig. Pas på! Nej, han tog string. Jeg ved det godt. Jeg var vildt lidt HB for at dø. Shit, nu går han efter mig, fordi du lige... Ej, han spiser gab. Jeg skal ikke bare røve ud. Han gabber research. Kom. Han gabber research. Bare tag ham væk. Okay, så væk. Sådan der. Okay. Er du også ude? Jeg er ude. Lidt bedre. Jeg skal stoppe snart så. Ja. Lige, den her video er færdig. Kvarter. Tager den. Hvem er det der? Niklas. Det er fucking fedt med optifying. The Dark Admin. Er du sige med ham? Ja, Pango. Ja, vi tager ham. Okay. Jeg hader ham virkelig. Det gør jeg også. Ham. Nej, jeg kan slet ikke ramme ham. Så jeg fik ham. Endelig. Han dør bare vildt hurtigt. Han spiser så fucking hurtigt gas. Jamen, han løber op. Ja. Han gjorde sådan, så du røg væk. Look at the sky. Hvem? Look at the sky. Jeg fik ham. Der. Shottede ham. Nej. Hvem er det? Okay, vi tager ham. Look at the sky. Say look at the sky. Jeg kan se ham. Shit, hvem er det? Der er en eller anden bag der er string. Som han nakkede mig. Han nakkede mig med Never Estate Me. Han har fucking string, jeg tager ham nu. Han skal dø. Hvem? Ham der, en eller anden som der har string, og han er kun normal. Han har kun beacon gear. Han er sådan noget. Spiser en gab. Jeg hader sådan nogen, der bare spiser gab. Jeg løber mig altid ud. Hvad er det der? Der er du. Ham der. Ja, han hacker. Og han er string. Ja, det gør det, Apple. Jeg ved bare, han hacker. Det gør ham der i Josh også. Ja, han hvis du ser, hvordan han slår. Helt sindssygt. Han er speedhack. Bag dig. Der er han. Han bowser dig. Skal ikke dø. Hvem er det? RG. Er vi ikke team mere? Nej, vi nakker ham sgu da. 7B. Du har set på at dø ham. Altså. Han dør. En lille bøsserød. Kæft, jeg snakker bare uden om ham. Fuck, han er dårlig til bowshot. Han rammer sgu ikke engang en gang. Han prøver at komme ind i det der ude. Det valgte manden. 2 versus 1. Ja. Stærkt. Han hacker. Wow. Styr dit hack, mand. Eller hjælp mig. Ja, ham der valgmanden blev ved med at skyde mig væk. What the fuck? Ja. Alt som efter mig. Okay, jeg slap væk fra ham. Nej, han efter dig. Han bowshotter sig selv efter dig. Ja, jeg kan se her. Jeg spiser bare lidt gaps. Er du nede? Hvad? Nede i det der kloak, eller hvad nu det er? Nej, det er jeg ikke. Okay. Men de er stadig efter mig. Nej. Han er efter mig. Nå, men han gik efter ham den anden. Monster Sky. Hvem er ham? Ja, jeg kender ham ikke engang. Vi nakker ham bare godt væk. Han er inde i donate room. Eller nej, han er ikke inde i donate room, han er inde i sådan et rum, hvor kun donater så højere range kan komme ind. Okay, hello. Okay, jeg tror da godt, jeg kan komme derind, den lille bøsse. Ej, han spiser lige gabber to string, så skrider jeg sgu bare igen. Ej. Jeg kommer. Vil I, det skulle også bare string mod ham? Jamen, jeg ved ikke helt, om jeg vil miste min string på det. Jeg gav dig en string. Ja, det er det, jeg mener. Eller jeg ved ikke helt, om jeg vil miste en string på det. Nå, det der. Ja, det var der, han var lige før. Han er derovre. Kommer. Jeg så ham herovre. Han er nede i vandet. Okay, vi tager ham bare. Jeg har 3 gamle for. Der. Okay, han skader et hjerte. Ej, han skader ikke engang. Der skader han faktisk. Det gør han faktisk. Jeg har 2 strings. Synes du skal bruge den ene på ham? Det ved jeg ikke. Han mister HP nu, og vi 2. Look at the sky. Og han string går snart ud, tror jeg. Look the sky. Look at the sky. Det er look at the sky, jeg tager ham. I'm with you. Han har fundet ud af, hvordan man bruger gaps. Ja, det har han sgu. Det gjorde han ikke før. De fuck ham bare ind. Han neder kun weekend ration. Ja.
Nej, det var Regeneration. Okay. Han har faktisk også fundet ud af, hvordan man booster sig selv. Sådan en noob, som ham. Nej, han... Hvorfor? Også, du kender godt Patrick Fjord eller sådan noget, ikke? Ja, jeg tager ham herfra. Jamen, han kaster sikkert en ting på chestplaten. Ja, det gør han. Jamen, jeg tager ham Han herfra. samlede den. Skynd dig. Klamt. Bare Så vil jeg bogser. spamme ham. Nej. Bare bliv ved. Han gik derhen, hvor man ikke til ham. Okay. Hvem er ham der? Nova Bostik. Kender du ham? Han skal spawne. Men kender du ham der, Nova Bostik? Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg venter ude på dig. Jamen, jeg kommer nu. Ja. Look at this guy, jeg skal spawne, så det er sådan lidt. Selvfølgelig. Eller nej, vi prøver at skifte. Eller vi prøver at flyve væk, og så bare skifter vi. Skifter. Nej, han skal jo lige spawn der. Han er der ikke. Ja. Okay, vi tager ham der, hvor han skifter. Nå. Jeg så ham lige gå derhen og skifte. Og jeg tager bare Battle Axe på ham. Det gør jeg sgu ikke. Jeg gør det bare. Hans armor skal breakes. Ja, nu breaker vi hans armor. Ja, det gør vi sgu bare. Wow. Jeg gav ham der slappehæb. Jeg gav ham bare donate gear, ikke? Så fik jeg lige en Battle Axe og 2 gaps. Det er fint nok med mig. Kaster poison. Fuck, han tror bare, han er så sej. Han hacker. Heal. Han hacker. Heal. Jeg er i cup-ribbet. Det kommer. Jeg slog ham ind i cup-ribbet. Nej. Nu skyder du mig ind i det. Jeg prøver at få ham væk fra dig. Han har fucking mange gaps som der. Okay, han hacker. Så du det? Han drejede sit hoved rundt, imens han slog. Jeg kan du ikke lige komme til ham væk? Nej. Han fik det Det selv. er bare et godt apple, og så flytter han mit arm. Ej, han ramte mig ikke. Nej, Jo, han ramte mig. Han havde weakness potion. Ja, hvad fuck gør det overhovedet? Det gør sådan, så jeg ikke skader sådan meget. Nå. Okay. Det virker bare ikke på den her, på den her server. Hvad fuck er det der? Okay, jeg tager ham her. Det var i 1 minut, det der weakness. Ja. Det vil sige, når man har string, så skader man normalt. Nej, det gør det ikke. Nå, okay, alligevel ikke. Nej, hvis man har weakness og string, så skader man normalt. Jeg dræbte en, der lige havde 2 gaps. Han gjorde slet ikke noget modstand. Uden dårlig. Der er nogen nede i kloakken. Chalfe. Fuck er du? Jeg kan slet ikke ramme ham. Det er ramt ham. Jeg har okay flygter. Jeg har kun lige 13 sekunder, det er weakness. Nå. Ja, folkens, jeg tror snart, vi skal slutte den her episode af. Ja, det skal vi nok. Ja, vi ses, folkens. Men husk at subscribe. Husk at subscribe, like videoen, hvis I kunne lide den. Dislike, hvis I ikke kunne lide den. Og så kommer der selvfølgelig lige 2 måder. Men ja, vi ses, drenge og piger. Ha' det godt. Til vi ses næste gang. Hej hej.